first try Sundays. Ja! Ja! Må jeg se det? Ja. Det er sikkert det sygeste face. Nej. Nej. Må jeg se det? Ja, det må du gerne. Vil du se det? Ja. Din første og den her, ikke? Dude, den anden, den var det. Den første, jeg se. Det var den mest clean, jeg nogensinde havde landet. Så det er det der, du får det. Okay. Ja, jeg har ikke stoppet den endnu. Jeg har kraftigt ikke engang stoppet den endnu. Få den af.